O. Pedersen, vi har en kamp mod FC Midtjylland her i morgen. Hvordan skal vi gribe kampen an? Jamen egentlig ligesom vi prøver at gribe de sidste kampe an. Altså vi skal selvfølgelig lægge på. Det kan vi se. Vi mangler lige de sidste procenter i, at vi er gode nok til at vinde over vores modstandere, men vi er tæt på nu. Og det forventer jeg egentlig også, at vi bliver mod Midtjylland, selvom det er tophold, der kommer. Så forventer jeg stadigvæk, at der bliver markant forskel på den kamp, vi spiller nede i Herning, og den vi kommer til at spille herude. Det bliver et anderledes hold, du kommer til at se. Et anderledes hold, siger du. Nu har vi jo knap så mange dage at restituere som normalt. Kommer det til at få betydning for valget af de startende 11? Nej, vi stiller det hold, som er stærkest på dagen, når vi kigger ud fra, hvordan Midtjylland spiller og så videre. Så det bliver simpelthen absolut stærkeste opstilling ud fra dem, der spiller. Altså vi er stadigvæk jo selvfølgelig nogle spillere, der er småskader, som vi skal have kigget på, om kan spille eller ej. Kan du ikke prøve at fortælle lidt om de styrker, Midtjylland har, som I prøver at sætte lidt fokus på? Det er svært, fordi at et tophold har mange tangenter at spille på. Altså det vil være billigere mig at sige, at vi har fokus på dødbolde. Det skal man have, når man møder Midtjylland, men det er jo ikke det eneste, det handler om. De har så mange facetter i deres spil, at du ikke bare kan have fokus på nogle få ting. Altså du skal virkelig, og det er derfor, at det der handler om, det er, når man spiller mod sådan et hold som Midtjylland, det er, at du har mod til at få kampen afviklet så mange minutter på egne præmisser. Og det er jo det, der er pokkersvært, når du møder nogle dygtige hold. Men jo flere minutter, det er det allerbedste fokus, vi kan have. Jo flere minutter, vi kan spille kampen på vores præmisser, jo større chance har vi for point. Og jo færre, eller jo mindre fokus skal vi egentlig have på Midtlands styrker. Så for mig handler det om, og jeg er ikke naiv, og jeg ved godt, at vi kan ikke styre den kamp fra start til slut. Det kan vi ikke, men så mange minutter som hovedet muligt, så er vi langt. Tak skal du have. Okay.